Bare skide det. Nej, du skal ikke skubbe mig det der til gengæld. What up YouTube? We back! We back. Det er lørdag morgen. Klokken er 7. Meget tidligt på en lørdag. Men jeg har fået en fucking god idé. Okay, så min ven Johannes, han hader koldt. Og hvis der er noget, han hader endnu mere end koldt vand, så er det arbejde på McDonald's til kl. 2:30 om natten. Det gjorde han i går. Det vil sige, at han nok er ret træt lige nu. Og derfor så tænkte jeg, at vi skulle give ham en herlig overraskelse. Her er planen. Jeg ringer til Johannes i et håb, at man kommer til at sige, nej, jeg gider ikke mere ud af bade. Nej, det kan jeg jo ikke i dag. Det kommer han til. Når han så har sagt, at han ikke gider, så tager jeg bilen, går ud til ham, henter ham, får ham med ind i bilen, siger vi måske ikke skal ud og bade alligevel, tager ham hele vejen ned til søen og smider ham i søen. Kunne jeg have haft bedre ting at give mig til på en lørdag? Det tror jeg ikke. Det er så dumt. Så jeg tænker mig at ringe til Johannes nu, og så skal vi bare se, hvad der sker. Johannes? Hej Johannes! Johannes, vil du ikke med ud og bade? Nej. Jo, vi skal ud og bade. Nej, det kan jeg jo ikke i dag. Hvorfor? Fordi, Jeg kommer ud og bader senere. jeg skal fandme sove. Vi ses, hej. Vi kan høre, så var han skide begejstret. Det bliver fucking sjovt. Jeg glæder mig rigtig meget. Let's go. Jeg tog et væs, så det rammer mig snart. Tag ikke nogle piller, det er chancer jeg tager. Altid vågen, de kan ikke komme mig for nar. Nu siger de, jeg ætter, det mangler du. Fuck, det bliver så godt det her. Johannes! Johannes! Godt. Jo. Må jeg komme ind? Ej, Johannes. Vi behøver ikke til noget bade, men jeg synes, vi skal køre en tur. Undskyld, fordi jeg har prøvet dig med på det her eventyr. Jeg synes bare, det kunne være sjovt. Altså, hvis ikke vandet er for koldt. Vandet er ikke koldt. Ej, hvor er der fucking koldt. Jeg skal have en jakke på. Nej, du skal ikke skubbe mig det der til gengæld. Det er virkelig, virkelig koldt. Skub dig. Ja, så må vi gøre noget andet. Ej, jeg skal nok lade med at skubbe. Ja, det er virkelig. Jeg skubber ikke. Ej. Det var fandme dårlig stil. Der var en ting, du skulle gøre. Det var fandme at skubbe mig. Jeg hader koldt vand, mand. Great success. Oh, calisthenics. Oh, what? Okay, fucking syg. Godmorgen. Vi er lige vågnet i smukke Aarhus, og i går var faktisk ret sjovt. Jeg tror jeg bare, at drengene stille og roligt skal vågne. Så skal vi til noget træning senere. Og så skal vi bare have lavet en god morgenmad, tænker jeg. Sådan en rigtig lækker morgenmad. Jeg skal i hvert fald have noget protein. Godmorgen, Anton. Er du sulten? Hvad skal vi have i morgenmad? Er du hungry? Jeg er fucking vi skal have en, jeg vil gerne lave en McMuffin. Hvem vil lave pancakes? Vil du lave pancakes? Jeg kan godt lave pancakes. Så lad os tage i Føtex! Wow! De spørger mig, hvordan jeg er så god. De kan ikke engang gå et minut i min sko. Jeg går ind i boksen små. Tror du, jeg kan se håret i det der sæt, Magne? Hår? Ja. Måske mere blød. Du skal enten have dem, eller de nye Armada-bukser, som er sådan. Jeg ved bare ikke, om jeg er så begge. Fuck, jeg glæder mig til at få noget mad i maven. Jeg er kraftigt med sulten. Det er ret vildt område, det her. Jeg er da ret nok. Øl. Det er mit go-to. What do you need? I need... Jeg skal egentlig bare skide det. Så Let's cook. Skal jeg sige sådan noget, hvor det er fra? Brioche for kobær. Skud ud til kobær. Du skal lave nogle spejlæg og sådan. Skal du finde ud af det? På en brædpande? Nej, på en pande. Ikke. Til alle OG's'ene derude, ikke? God gammel brohavevideo. Bacon bumble toast. Har du set den, så har du set den. Nu skal du holde styr på dine æg. Det er ikke helt Jeg gider ikke plain æg, så nu giver du lige noget salt og noget peber. Så der er food. Og klokken 12, så nu må man gerne drikke Monster. Hvad er det for nogle psykopater, der ikke har ventet æggene? Det er mig. Hvorfor er det forkert? Okay, hvor lang tid tager det nu, at jeg klarer sådan en skate challenge? Okay, vi har det nu. Ja. Ej! Ej! Hvad er det, vi gør galt? Kom nu. Den her, jeg kan mærke den her. Ej! Ej!
var overhovedet ikke det, jeg skulle. Come on, dog, come on, go, jump, come on. Come on. Ej. Ej, what the? Rinse out, drop that low. Så er Sander og Anton på vej til træning. Det er herligt, og det bliver en fucking god træning. Så alt sammen, så har vi altså fået med en kælder. Ned og fedt. Der er glory hole. Secret basement? Altså, må vi godt være hernede? Nu er vi til rytmetræning. Jamen, au, rolig. Jo, du skal vinke. Vi kom hjem fra træning, og det var skide godt. Det har været en mega hyggelig aften, vi har lige set lidt film. I morgen, der skal ind på kontoret i Aarhus. Det er også mega hyggeligt. Godmorgen. Det er blevet mandag, og vi skal ind på kontoret, fordi vi skal have lavet noget video i dag. Jeg er sådan ret køgt. Jeg tror, at Kasper og Asger er på kontoret. Så jeg glæder mig til at se, om de er der. Men lad os komme afsted. Jeg håber ikke, der er så meget morgentrafik, for jeg gider fandme ikke sidde i kø. Jeg var lige Netto for at købe en banan og en kaffe, fordi jeg skal sgu ikke stå for det kaffe der. Det er sgu min nye addiction. Det er en verden stor, bror der er ikke nogen kamera. Du enten har den eller ikke, ja den er Hey yo! Asger han er kommet på kontoret, og vi er ved godt mod. Jeg har fået et Pokémon-kort. Kan I se, det ligner ham? Jeg redigerer lidt billeder ind af dig selv, og så det der. AI-video. Det er alt sammen lavet i AI. Det vil de gerne have. Low-key, ret crazy. Ej, men jeg tror mig, Asger skal jo have noget mad lige lidt. Det I ikke ved, det er klokken er faktisk 15 nu, og der er gået en hel dag. Hvad skal du have æde? Jeg skal have bananer. Skal vi købe noget mad? Bro, jeg har mad. Vi køber frokost. Du har spist frokost. Du spiser min makrel. Vi køber aftensmad. Bro, jeg skal... Okay, det kunne faktisk godt. Hvad skal vi så? Fordi jeg er alene hjemme. Nej, skal jeg til dig? Nej. Ja, til dig. Nej, vi skal... Jo. Nej. Hvorfor ikke okay til dig? Fordi, så, altså, det er fucking langt. Det kan du ikke. Hvorfor må jeg ikke være hjemme med dig? Du kan ikke være vanlig, hvis du er hjemme. Jeg skal hjem og... Fuck dig! Du vil bare ikke inkludere mig i dit hjem. Heldigvis er vi blevet blæst med en masse fordel. Tak til alle. Jeg slog gennemvej igennem junglen. Asger mente, det her det var en god vej. What the det er et menneske. Logan Paul moment. Vi har fandme bare været ved Føtex lige om lidt, det kan jeg sige dig. Mig og Asger sidder og snakker om, at man skulle bo her faktisk. Meget hyggeligt nemlig. Jeg synes faktisk, det er ret fedt. Hvis I nu bare liker den her video lidt mere, og kommenterer og subscriber lidt mere, så går der ikke så lang tid, før jeg har råd til at flytte til Aarhus. Så kan vi sagtens flytte til Aarhus. Det er ingen problem. Så kan bare subscribe. Og jeg bliver simpelthen nødt til at købe noget sundt. Noget godt, sundt mad. Jeg har købt slik. Og en hel grillkylling til kun 40 kroner. Chicken. Oh my god. 40 kroner er crazy. Top 5 frokost af mit liv. Jeg har i hvert fald lige spist en grillkylling. Jeg kommer tilbage på kontoret sammen med drengene igen i lejligheden. Vi skal snart til at se noget husleje. Eller hvad? Hvis jeg skal flytte. Gangs. Og det har været en mega fed weekend, men jeg er fandme træt. Og jeg tror heller ikke, der er så meget mere til vloggen. Så hvis I godt kan lide vloggen, så husk at like og subscribe, hvis jeg skal løbe og lave vlogs. Hvis I godt kan lide den, ha' det godt.